27. 27. På hotellet ankomst. På hotellet ankomst. Har I et ledigt værelse? Har I et ledigt værelse? Jeg har bestilt et værelse. Jeg har bestilt et værelse. Mit navn er Müller. Mit navn er Müller. Jeg har brug for et enkelt værelse. Jeg har brug for et enkelt værelse. Jeg har brug for et dobbeltværelse. Jeg har brug for et dobbeltværelse. Hvad koster værelset per nat? Hvad koster værelset per nat? Jeg vil gerne have et værelse med bad. Jeg vil gerne have et værelse med bad. Jeg vil gerne have et værelse med brusebad. Jeg vil gerne have et værelse med brusebad. Må jeg se værelset? Må jeg se værelset? Er der en garage? Er der en garage? Er der et pengeskab? Er der et pengeskab? Er der en fax? Er der en fax? Godt, jeg tager værelset. Godt, jeg tager værelset. Her er nøglerne. Her er nøglerne. Her er min bagage. Her er min bagage. Hvornår er der morgenmad? Hvornår er der morgenmad? Hvornår er der frokost? Hvornår er der frokost? Hvornår er der middagsmad? Hvornår er der middagsmad?